Jeg har alt for mange biler. Altså, jeg ved knap nok, hvor de er. Jeg ved ikke, hvilken stand de er i. Jeg ved ikke engang, hvad der skal ske med dem. Jeg tænker, vi starter med den her bag mig. Det her det er min E30'er. Det var BMW's 3-serie fra 80'erne. Den er lidt sjovere end sædvanlig. Den har fået noget anden motor, noget andet spær, noget andet undervogn. Det tænker jeg, vi skal op ind og kigge på. Bilen er købt i Grækenland. Den har noget Alpina-fælge på. Det er ikke en Alpina, den har også fået noget Alpina-logoer på. Det ved jeg sgu ikke. Men det er faktisk en ret fin bil. Den er blevet lakeret i Grækenland. Den står faktisk mega pænt i karossen, og fordi den er fra Grækenland, så er der ingen rust i den overhovedet. Den har fået noget tonede baglygter på. Jeg har ikke gjort noget ved den overhovedet selv, så det her det er, som den er købt. Og noget helt andet kabine fra en BMW E46, det bryder jeg mig egentlig ikke så meget om. De ting kan man selvfølgelig lave om. Men hele planen med den her bil, den er noget helt andet, for den skal rent faktisk skille sig ad, for der er en bil, som vi skal bruge de fleste af delene for den her bil til. Og den tjekker vi ud senere. En fin bil, vi kommer til at skille fuldstændig ad. Jeg er ret vild med den. Jeg tror, det er... jeg ved ikke, om det er min yndlings BMW karosse. Det er sæt med tæt på. Det er noget af det fedeste BMW nogensinde har lavet, og det er fra sådan en af mine yndlings sådan, tidsperioder af biler. Bilerne var stadigvæk sådan nye nok til, at man kunne bruge dem og køre i dem, uden det var helt forfærdeligt. Alligevel også gamle nok til, at man har følelsen af rent faktisk at køre i en bil, i modsætning til de fleste nye biler. Og så prøver jeg lige sådan at gå lidt rundt sådan her også. Du kan bare filme mig sådan, du ved, hvordan det var. Den har sådan lidt skrammer, og den har noget bagkofanger her, sådan der skal laves. Fælgene er selvfølgelig ikke sådan fine eller noget, de skal renoveres. De har nogle skrammer, men de er fuldt med til bilen, så de kom bare med. Og jeg som sagt, kabinen sådan lidt mystisk. E46 forstol. E46 ret. E30 M3, sådan en kopiagtig bagsæde, men det kan et eller andet, men det er sgu ikke sådan noget at råbe hurra for. Men det er heller ikke det vigtige ved den her bil her. Det vigtigste, det er det, der ligger ude i motorrummet. Så jeg prøver lige at hoppe herover, så vi lige kan åbne op for svinen. Det her, det er en E36 M3 motor. Det er E36'eren, som der kommer efter E30-generationen. Det her det er 3,2 liter, så den facelifted version. 321 heste, og den er blevet smasket ned i den her lille bil. Og så har den fået spær, så den kan gå ret sidelæns, og det er ret fedt. Den er som sagt købt fuldstændig sådan her, så den har også den her motor her, der jeg fik den. Og den skal også ud af bilen, og det kommer vi som sagt tilbage til, hvad den ender i. Det her er nok noget af det absolut sjoveste, jeg nogensinde har kørt i. Prøv lige mærke. Hold kæft, mand. Så er vi altså ude at rulle her i min E30, og jeg er nødt til at indrømme noget. Det her det er ægte. Jeg tror første gang jeg har siddet bag rattet i min egen bil. Det var min fars. Han købte den, og så har jeg købt den af ham. For den samme pris, han købte den for. Så det er egentlig fedt nok. Den her bil her, shit, den kører bare pissegodt. Det er jo som, at jeg har fået en ny bil i dag, når jeg kører i den, når jeg som sagt aldrig har kørt i den før. Og alt spiller, og den trækker bare sådan. Der er ikke noget som en gammel sugemotor. Der bare trækker og trækker. Hold kæft, hvor er det sindssygt. Det slår bare turbomotor altid, det er jeg simpelthen nødt til at sige. Den der lineære følelse, hvor det bare bliver bedre og bedre, det bliver ærligt talt ikke bedre. Det her det er jo selvfølgelig ikke en konfiguration, man vil kunne få den i originale med den her motor. M3'eren er en 4-cylindret, så det er noget helt andet selvfølgelig. Og hele den her motor skal som sagt over i en anden bil, og det glæder jeg mig endnu mere til, nu kan jeg mærke. Vi skal op og kigge på den her bil her lige om lidt, som motoren skal over i, og som en masse andre dele for den her bil her skal over i. Det bliver fedt. Den trækker sindssygt godt, den her. Den var jo ingenting sådan lidt travlt. Det var altså før alle mulige sikkerhedssystemer og airbags ud over det hele. Der er lidt airbags i, men du ved, de tænkte sgu ikke lige så meget over sikkerheden dengang. Så bilen er også bare blevet så kæmpe store. Altså det er en helt lille bil. Jeg kan nå over til nærmest sidespejl herovre i passagersiden og alt omkring mig. Jeg tror godt nok heller ikke, det er så fedt at sidde på bagsædet i sådan en her. Men altså, den fanden sidder også derom. Det er her, det gælder. Det er sgu i førersædet. Hold kæft, mand. Det er jo fuldstændig utroligt. Det her det er noget af det sjoveste, jeg har kørt i mit liv. E30'eren har jo sindssygt meget sådan motorsportshistorik.
og har kørt DTM i M3-udgaven og alle mulige andre løb. Den har også været ude i noget rally, den har været ude af alt muligt. Det fede ved ældre BMW-karosserier generelt er det her med, at du bare kan bygge den til så mange forskellige ting. Altså, der er ikke noget, de ikke kan gøre. Det er bare sådan en godt alsidigt karosseri. Også et 36'eren, og de fleste vil synes, at det her det er en langsom bil, men det er på ingen måde det handler om. Det handler bare meget mere om følelsen, du får, lyden fra motoren, den måde, den styrer på. Den styrer sindssygt godt, styrer gammeldags, du kan mærke det hele og hvad der sker. Den trænger lidt til en alignment af en art. Jeg kan ikke huske det danske ord nu, jeg ser for meget i YouTube på engelsk, tror jeg. Jeg har ikke nogen sidespejl lige nu, og det er ret fedt at køre med. Jeg kan ikke se en skid. Og jeg kan se lidt ud af bagruden, som der er fuldstændig tog til. Der er lidt problemer med den her bil her, altså. Der er ikke blevet gjort noget ved den i flere år. Jeg tror, den decideret bare har stået inde i 3 år nu her. Men den kører bare virkelig godt. Jeg kunne blive ved med at køre i en evighed den her, men det skal vi ikke. Jeg har en masse andre biler, vi skal nå at tjekke. Og jeg ved, at den næste, den faktisk holder lige her i min indkørsel. Mine 36 Touring 328i manuel gear. Topmodellen over alle topmodeller. Det skulle ikke for sjov her. Den holder simpelthen hernede. Den holder i et par uger i indkørslen. Der sker det, at jeg kommer kørende ned ad vejen heroppe. Rammer en sten. Den er ret low, den her. Den tager sgu bundkart. Pludselig så lyser den i olielampen. Og jeg får simpelthen trillet mig hjem. Jeg slukker den heroppe ad vejen. Så jeg tænker, okay, vi skal ikke have nogen motor smadret her. Jeg håber ikke, den er smadret. Jeg ved det ikke endnu. Når lige præcis herhen. Inde på sikker grund. Og så har jeg ikke noget at gøre med ved den. Det er det, der sker, når man har for mange biler. Og man ikke har styr på det hele. Så nu bor den her, og den er sådan på en eller anden måde ved at blive et med naturen. Der er noget træer, der er ved at gå rundt om den. Noget græs, der er ved ligesom at få godt fat i den. Ja, de bremser her, de trænger dame også snart til at blive brugt lidt. Det er ikke så godt. Lakken og ligner også næsten mere noget mos, end det gør lak. Jeg ved rent faktisk ikke, hvad jeg har gang i. Det er jeg simpelthen nødt til at indrømme. Den her bil her, den har jo været min daily driver over sommeren, så jeg har kørt ret meget i den. Jeg har også været på alpetur sammen med Harren Kars i den. Jeg tror, den har kørt 20.000 km på 4 måneder eller et eller andet. Jeg har fandme brugt den meget. Jeg synes sgu ikke rigtigt, at den fortjener bare at ende sådan her. Det er egentlig lidt synd. Vi skal have et nyt bundkar på, og så skal den egentlig bare have noget olie og noget, og så burde den jo køre. Den har nogle forskærme, der er ret dårlige, og den har alle mulige andre ting, man godt kunne lave federe. Jeg tror sgu også, den er ved at være sådan lidt... den er faktisk okay indvendig. Den er ikke sådan rigtig så skadet af at holde her. Men nogle af mine biler, de ender simpelthen med at have mug indvendigt, fordi jeg lader dem stå så længe. Men det er ikke sket her endnu, så det er ret godt. Vi har sportssæder. Vi har himmel, der hænger. Det er ret lækkert. Jeg har fået en nyt ret i her over sommeren, og ellers så er den egentlig bare sådan lidt som, da jeg trak den ud af en lade, hvor den holdt vinter i her sidste vinter. Jeg ved sgu ikke, hvor meget plan der er sådan for den indvendige. En støvsugning måske. Men ellers så, jeg prøver sådan virkelig at sige til mig selv med den her bil her, fordi jeg har brugt den over sommeren. Jeg skal ikke gøre den for pæn, fordi så er jeg virkelig dårlig til at køre i bilerne. Jeg er dårlig til at køre i alt for pæne biler. Og jeg tror nogle gange, det der sker. Så den her, den skal sådan holdes på et niveau, hvor den selvfølgelig kan tolereres at køre i, men den skal simpelthen ikke blive for fin. Vi har BMW Style 37 fælge på. Lige nu kører vi semislicks foran og almindelige dæk bagpå. Den har sådan lidt haft en fortid som noget banebil. Den har faktisk en ret fin undervogn med Powerflex bøsninger og Bilstar undervogn. Forleden da jeg kom ned til den, kørende ind her i indkørslen, så stod døren åben bag. Jeg tror, der er en, der har nappet et eller andet... Jeg kan ikke huske, hvad jeg havde. Jeg kan ikke huske det. Jeg havde et eller andet om bag den. Jeg tror, det var en jakke eller noget. Den er væk. Sådan kan det gå. Der er ikke andet, der er taget. Bilen holder her nu. Jeg tror, jeg synes, den var for sej til at tage. Så, men ellers så, jeg kan se indtil videre, der ligger et ladekabel eller noget heromme i, så hvis der er nogen, der mangler det, så kan de jo komme og tage det. Men ellers så, altså helt lavpræcis, det der skal ske med den nu her, det er jo ligesom, den skal transporteres væk herfra. Men det er åbenbart en større omgang. Nu har den holdt her så længe. Den kan nok godt holde her 2 uger endnu. Jeg tænker, det går. Er det ikke fint? Ford Puma 1.7, 125 heste. Nu holder den på en trailer. Hvad så der? Jeg mener det her, når jeg siger det, og folk de tror altid, det er noget, som jeg siger for sjov. Men ægte, det er en af de sjoveste biler, jeg nogensinde har ejet, og en af de sjoveste biler, jeg nogensinde har kørt i. Jeg ved ikke, hvad det er med Ford, men Ford kan bare et eller andet. Især slut 90 og start 0 af Ford. Kæft, hvor er det bare fedt. Jeg tænker, vi skal tage sådan rundt om, hvad der er lort ved den. Skal jeg ikke bare begynde på det? Fælgene på svin, de er 1 måned ældre end mig. Jeg tror ikke helt, det er forsvarligt at køre med, men de sidder heldigvis på OZ-fælge. Gode gamle klassikere. Ja tak. Der er hul et sted i tanken. Den kan tanke cirka 12 liter brændstof, og så begynder det bare at pisse ud af den. Det er ikke så praktisk måske. Alle 4 hjullejer er gået på den, så den rumler ret meget, når jeg kører i den. Det er fedt nok.
eller andet sted i bunden af den her bil også, hvor der er hul. Og det har nok så også resulteret i, at der er ret muggen inde i den her bil her. Det er lækkert. Vi har en dørbeklædning herovre, der er ved at falde af. Det er noget, der sker på mange 90'er biler. Også på den her. Vi har en eller anden, det ligner der er en eller anden, der har lagt en lort på sædet. Jeg ved ikke lige, hvad der sker der. Jeg regner faktisk bare med at sælge den. Den kan jeg sikkert få 10 kroner for. Der findes sådan en speciel udgave for et Pumaen, som jeg virkelig gerne... Okay, nu har jeg lidt mug på hånden, skal jeg mærke. Der findes en speciel udgave for et Pumaen. Der findes en Ford Racing Puma, den er alt for dyr, og den er kun højrestyret, så den gider jeg ikke. Men der findes en Millennial Edition, som der er sådan en fra år 1000-skiftet, eller hvad hedder det, når man kommer fra 99 til 2000. Den tænker jeg skal have fat i for et Puma. Ja tak. Klassisk for den her, så er tankmåleren den er helt nede på 0. Det var sådan mit liv med den. Jeg tror, at dybt seriøst, jeg tankede den hver dag. Den kom ingen vegne. Og den her bil her, når man kører normalt i den, den tager bare sygt mange omdrejninger. Så når man ligger på motorvejen med 130, så tog den bare sådan 5.000 omdrejninger. Kører 2 på literen. Virkelig en dårlig bil til det. Men en fremragende bil til små sving. Motoren er et samarbejde mellem Ford og Yamaha. Og den ligger kun i den her bil her. Det er jeg vild med sådan noget. I dag er det meget med, at så bruger man den samme motor i sådan noget 10 forskellige modeller. Den her motor, den kan man kun få i en Ford Puma. Det mærkelige med mig, det er, at jeg kan jo lige så godt lide sådan nogle biler her, som et eller andet til 10-dobbelt prisen. Okay, det er så heller ikke så meget, så er vi oppe på 100 kroner eller et eller andet. Men ja, det er i hvert fald fedt. Ej, den er også klam på det ret her. Nu skal vi op mod Haren Cars. Der holder et par biler af mine deroppe også. Jeg tænker bare, at vi skal afsted. Er det ikke fint? Jeg beklager jo et lyset, men det er ved at være lidt halvmørkt udenfor, så nu står jeg her med sådan en, jeg ved ikke engang, hvad det er. Men altså, der er noget bil her, ja, det er snart ikke, hvad jeg skal sige. Det er fedt. Nu kører vi. Så er vi skulle komme op til Haren Cars. Min 36 Coupé, den holder bagved. Min allerførste bil, number one. Jeg kommer aldrig til at sælge den, jeg kommer til at have den for evigt. Det er en 320 i'er, så ikke noget fuldstændig sindssygt, men fint nok. Stadigvæk 6-cylinder, så den lyder fed. Jeg købte den, da jeg var 16, tror jeg, for mine konfirmationspenge og alt andet, hvad jeg nu havde af penge. De var ikke så dyre dengang. Jeg tror, jeg fik den for 22.500, men den var lidt noget andet dengang. Den så i hvert fald ikke sådan her ud. Den var sort og rusten og kedelig, og ja, alt var egentlig bare nederen. Men nu er den sådan, ja, nogenlunde bedre. Den har fået en anden fælge på, den er blevet lakeret. Dengang tilbage i, jeg tror, den var færdig i 2018 eller 2019 eller sådan noget, der var det altså ægte sejt med stræk på fælgene og tynde smalle dæk. Det er det ikke rigtig mere, men det er simpelthen det, som den er på, fordi jeg har ikke gjort noget ved den overhovedet siden. Den er sådan et klassisk som for mine biler med, at jeg ikke kører i den. så der er lidt der. Det er selvfølgelig også svært at køre i den lige nu her, fordi at jeg har simpelthen valgt, den er låst. Den plejer at have noget halvbuer i, det er der heller ikke lige nu her. Jeg har fundet anden ret i den. Ellers så er den jo egentlig bare sådan ret standard E36-agtig. Sænket, anden udstødning, lyder fed, kører godt. Det er et par år siden, jeg har kørt i den. Da jeg fik kørekort, var det den allerførste bil, som jeg sådan kørte i. Jeg fik kørekort op til sommeren og kørte den en hel sommer. Så det er nok sådan den bil, der sådan betyder mest for mig i hvert fald. Jeg har snakket meget godt om E30'eren og om, hvor fed den er. Men jeg vil sige, at mit sådan yndlingskarosseri af dem alle, det er E36-karosseriet. Det er den perfekte årgang og tidslomme af 90'er ting. Og det er ikke engang, fordi den sådan på den måde, jo, den er bygget godt, men der er også sådan meget plastik i den, og den er sådan lidt skør, men den er også bare sådan meget 90'er. Den kommer aldrig til at sælge. Jeg tror, planen med den sådan lidt er, at jeg siger hvert år, at den skal ud og køre igen. Og så får jeg den ikke ud at køre igen. Der skal laves sådan lidt, altså den skal selvfølgelig have nogle sæder i, det er nok sådan det mest åbenlyse. Jeg plejer at have Vader-sæder i, altså E36 M3-sæder. De står derhjemme et sted, så jeg kan egentlig bare sætte dem i igen. Og så er der noget med noget køling, der ligesom skal kigge sådan en lille smule på. Nu har den holdt her et par år. Sådan kan det gå. Er det ikke fint nok? Fiat Multipla, måske min sådan mest offentligt populære bil. Lavede et par videoer med den for Haren Cars. Da jeg fik den, så den ikke sådan her ud, den var egentlig bare til at skrotte. Nu ligner den da et eller andet, og der er sikkert mange, som synes, Multipla, den er så grim og så videre. Jeg synes heller ikke selv, at den sådan decideret er pæn, men jeg synes, den er noget, og det synes jeg er fedt. Fordi de fleste biler i dag er bare sådan en bil. Og den kan da et eller andet. Altså den er skør, og folk har en holdning til den. Den ser ret dum ud. Den er ret praktisk. Altså den er jo ikke bare bygget for sjov. Fiat skulle have en bil, som der kunne have 6 personer. Den har 3 enkeltsæder foran, og der kan også sidde 3 bag på række. Så det er en 6-personers bil,
Men alligevel sådan stadigvæk, den er jo sådan ret kompakt. Den er selvfølgelig lidt bred, men ikke sådan bredere end ret mange andre nyere biler i hvert fald. Og den er heller ikke ret lang. Hvis man har kørt i Italien, så giver det ret god mening. Der er ikke plads til så meget, så det var ligesom function first. Og jeg er vild med biler, der har noget bestemt, de skal opfylde, og ligesom bare gå all in på det. Og så må alt andet skulle bare være sådan lidt. Jeg har fået sat noget fender flares på. Det er noget plastik, noget der ikke helt passer. Der er lidt her, sådan der er sådan. Men bilen den blev bygget på 14 dage. Den skulle med til motorshow i Herning. Og den skulle bare sådan, altså, være noget, som folk de kiggede på og syntes var sjovt. Lakeret. Porsche farve, ultraviolet. Ordentligt sygt. Så har vi noget fælge fra OZ. Kæmpe skud til OZ, som vi jo også har indgået samarbejde med her på kanalen. De hjalp mig også med de her fælge her til multiplan. De er ret fede, synes jeg. Og de har fået en motherfucker kæmpe spacer på her, så de kunne komme ud, fordi at, den er blevet så meget bredere. 200 ruder. Det er egentlig mest fordi, at når den var ude til motorshow og til andre ting, jeg har ikke noget at gøre en skid ved den indvendigt, så det er egentlig bare for at gemme den indvendigt. Det er selvfølgelig en af de ting, som vi skal have kigget på. Der er mange ting, vi skal have kigget på ved den her bil her. Første ting, jeg kan ikke rigtig lide skærmforøgerne. Altså, de passer ikke på bilen. Det er bare sådan nogle universale nogen, der er lavet til at kunne passe sådan nogenlunde på en masse biler. Men planen er lidt, at der på et tidspunkt i hvert fald skal sådan laves nogen, som der 100% passer til bilen og er målt op rigtig efter den. Fælge, jeg tænker, vi på et tidspunkt skal have snakket med OZ om at lave nogle fælge, der rent faktisk er bredden af bilen. Ikke af hele bilen, det vil være ret voldsomt, men i hvert fald bredden af, det passer, så jeg ikke skal have kæmpe spacer på. Så er der hele interiøret. Det er sådan ret muggelt, ligesom de fleste andre af mine biler. Fuldstændig standard interiør, det skal vi have gjort noget ved. Jeg har nogle ret vilde planer med den her bil her. Den skal have nogle helt andre sæder i og have lavet helt om indvendigt. Der skal lige være penge til det, så der er lidt der. Det skal vi lige have set på. Den vil ikke rigtig lukke. Sådan der. Men det er også bare mere et for sjovt projekt. Det behøver sgu ikke være så seriøst det hele, og så meget, hvor man overvejer, okay, kan det her betale sig, og giver det her mening, og pisse og lort. Det bliver for meget nogle gange. Nogle gange så skal man bare gøre et eller andet. Så hvis jeg har en eller anden bil hjemme, og jeg tænker, ej, det skal vi ikke, eller det giver ikke nogen mening, og skal vi vente og købe noget andet, så bare gør nu bare et eller andet med jeres bil. Det er federe end at lade være. Den er ikke færdig. Jeg tror aldrig, den bliver færdig. Men den er noget, og det er altid et eller andet. Er det ikke fint nok? Og nu når vi er ved Hire Cars, så kan vi lige tage den. Jeg laver stadig ting for Hire Cars, og hjælper med at klippe videoer og med nogle videoer og alt det her. Jeg vil bare mega gerne lave meget mere, og måske tage mig noget mere tid til nogle bestemte ting. Og på den her kanal her kan jeg også på en eller anden måde tillade mig at lave nogle lidt mere skæve ting, og nogle ting, som måske ikke helt vil passe ind i Hire Cars-universet. Og jeg kunne mega godt tænke mig at få noget hjælp fra jer derude også, for der er en masse ting, som vi skal finde ud af på den her kanal her, og egentlig hvad der sådan skal ske generelt. Så jeg må rigtig gerne sige hver gang, at I sådan tænker noget, eller hvad vi skal gøre, og hvad vi skal finde på at lave på kanalen. Og en af de første ting, det er selvfølgelig, at vi skal finde ud af, hvad for en bil vi skal gå i gang med først. Men før I går til tasterne, så mangler vi altså stadigvæk lige en enkelt bil, og den skal vi op og se på nu. Og den sidste bil, den holder herinde. Den hellige gral over dem alle. Min vigtigste bil. En eller anden lade. Det er virkelig længe siden, jeg har set den her bil for hele. Jeg tror, det er over et år siden. Og det her, det er så det dyreste, jeg ejer. Tim, den her bil lige nu her, ikke? Som den står sådan der uden noget andet. Der er lige med sådan en, der var fucking rusten for 20.000 euro. Skal du grine af? Okay, men skal vi lige... Skal vi bare filme? Er I klar? Det her, det er en BMW E30 M3, eller i hvert fald karosseriet til en BMW E30 M3. Det ligner måske ikke så meget lige nu her, men det er min hellige gral og noget af det allervigtigste, jeg overhovedet ejer. Den er fra 1987, har kørt i Italien fra ny, så den er fuldstændig rustfri. Jeg har alt til den. Nok noget af det mest legendariske BMW nogensinde har lavet. Det var sådan lidt den bil, der startede hele BMW M-tingen. BMW de skulle bygge nogle af dem her, for at den kunne blive homologeret til at køre DTM. De byggede det antal, der var krav for, at de skulle bygge, for at den ligesom kunne blive godkendt. Men der var kæmpe efterspørgsel efter den, så de byggede flere og flere, fordi folk de gerne ville have dem. Og det var ligesom der, hvor BMW de sådan fandt ud af, okay, der er faktisk et marked for de her sådan mere performance sportsvogne, så der var mere racerbil end gadebil. Og det bliver de ved med i dag. Den nyeste M3 og M3 G80'eren. Den er vokset noget siden den her. Men det er stadig ikke samme koncept, som med at du tager en normal dagligdagsbil og bygger om til race. E30'en, som vi var ude at køre i tidligere, den skal skilles ad. Den har faktisk hele undervognen fra en E30 M3'er. Og motoren den kommer også med over i, så den bliver lidt hissigere end original, hvor det er en 4-cylinder. Kabinen har jeg til at stå derhjemme. Fuld Evo-kabine til den. Og ellers så er det jo bare egentlig at få den samlet og lakeret. Den var laksilber, sådan er en sølvfarve til at starte med, og det tænker jeg, den skal være igen. Der er egentlig ikke så meget andet at sige om den lige nu her. Altså, der er en fugl, der har skidt på den, og der ligger en masse bildele indvendigt. Det virker måske som om, at jeg har bare penge til alle de her biler her. Det er fuldstændig sindssygt, men egentlig bare dumme beslutninger og alt sammen. Og min 2 E30 er egentlig sådan lidt ulykkelige omstændigheder. Min mor hun gik bort for nogle år tilbage, og der kom selvfølgelig nogle penge ud af det. Og hvor min lillebror meget fornuftigt valgte at få pengene og investere dem i et eller andet. Så sagde jeg, at jeg ville sgu hellere have biler for de penge, så jeg valgte at købe de her biler her af min far i stedet for. Jeg ved ikke, om det er dumt eller dårligt. Ej, det her det har faktisk med den okay investering, bare at den holder her.
Men ja, der skal i hvert fald ske noget med den. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre derude, hvad for en bil, som I gerne vil have, vi sådan starter med at kigge på kanalen, hvad vi skal til at bygge. Det kan være E30'eren, vi går i gang med. Det kan være Multiplan, der skal have en opfriskning. Det kan være noget helt andet. Det kan være Pumaen, den ikke skal sælges og skal ud og køre igen. Det er op til jer. Ellers så er det bare at sige tak, fordi I så med. Virkelig fedt, at I gider at se med på den her nye kanal. Husk, hvis I ikke allerede har trykket på det, så at subscribe. Og I må også gerne smide et like, fordi så når videoen endnu længere ud, så der er endnu flere, der finder den. Og så kan de også høre på, hvor dum jeg er at høre på. For der er for eksempel på 2 gange i en sætning, og sådan noget, det kan jeg virkelig ikke lide. Jeg beklager. Tak fordi I så med. Er det ikke fint?